Velkommen til introvideoen til min serie af videoer, som vil præsentere jer for Teori U og Otto Scharmers Teori U. Otto Scharmer er født i Nordtyskland og har læst statskundskab. Han voksede op på et gods, hvor hans far var biodynamisk landmand syd for Hamborg. Men efter en længere rejse med det her Teori U-arbejde, som har taget ham mange år og ligesom krystallisere, så er han nu endt over nord for New York i Boston på MIT, Massachusetts Institute of Technology, hvis jeg kunne sige det, hvor han udgav bogen Teori U, som er den her, synes jeg, fuldstændig banebrydende bog om, hvordan mennesker alene eller sammen arbejder med transitioner og med innovation. Og det vil sige, at vi har fat i to af de helt store og centrale temaer her i starten af den fjerde industrielle revolution. Så bogen har en enorm gyldighed for, at vi kan lære, hvordan man rejser i innovation og i transitioner. Og når jeg siger transitioner, så ser jeg ikke forandringer, fordi jeg mener noget meget dybere med transitioner. Med transitioner mener jeg, at vi forandrer os så grundlæggende, at vi ændrer identitet. Det vil sige, at når vi har ændret identitet, så er det sådan noget, som vi husker tilbage i vores liv, som før og efter. For eksempel når man har fået børn, vil mange sige, at de ændrer deres identitet. Det er en transitionsperiode, man går igennem, fordi det er så anderledes før og efter. Så det beskriver Teori U-bogen, hvordan man går igennem sådan en proces, og ikke mindst bevidstgør os om, at vi nok gjorde det i forvejen, fordi den danske lektor i innovation, Lotte Darsø, har sagt, at det er ikke en teori, det er bare en beskrivelse af, hvordan mennesker gør. Men når vi kender teorien uvejen, så kan vi sørge for, at vi kommer til at gå den, hvor vi ellers måske ville have haft lyst til at være. Bogen er fulgt op af den her i 2013, den her fra 2007, hvor han fortsætter med at arbejde på det her, og det er ikke mindst meget på hele kloden og den tilstand, kloden har. De syv trin består af et første trin, som er downloading, som vi gør helt automatisk, et andet trin, som hedder se, et tredje trin, der hedder at sense, et fjerde trin, der hedder presencing, femte trin, som hedder udkrystallisering, sjette trin, der hedder prototyping, og syvende trin, som hedder perform. Og herefter den her video, der følger der en video på hver af de syv trin, som introducerer jer til alle trinene og Scharmers tænkning omkring det. Man kan vælge at se det hele i en lang rækkefølge, hvis man kan kapere det hele, for det er tunge sager, og det er temmelig filosofisk. Men det er meget, meget væsentligt at lære i disse tider. Eller I kan også vælge at se det lidt mere i små bidder, så man kan kapere det lidt ad gangen. Hele rækken tager lige omkring en time, og efter en time, så er I igennem hovedpunkterne, som jeg ser dem, trukket ud af den her bog om transition og forandring af Carl Otto Scharmer. Velkommen til min serie om Teori U. Og mit navn, det er Jan Nepper Bjerre.